Og det var sådan... Ali Baba havde 8 kameler. Men Alis 8 kameler var ved at æde ham ud af huset. Derfor gik Ali til den gamle vismand, Hip som Hap Kebab. Og Ali sagde til vismand, nå, kære vismand, jeg har brug for et godt råd. Mine 8 kameler er ved at æde mig ud af huset. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvad skal jeg dog gøre? Den gamle vismand kiggede på Ali. Tænkte sig om. Rullede brilleslangen sammen og skubbede den ind under den slidte sømmadras. Og derpå sagde han til Ali. Ganske simpelt, kære Ali. Nu skal jeg fortælle dig, hvad du skal gøre. I morgen, der må du sende din kamelkaravane afsted med guld, røgelse og religiøs ravelse, ganske som du plejer. Send dem mod Mekka, mod kamelslagter Malaikum. Men allerede i aften, Ali, der må du sende budbringer afsted mod Mekka. Budbringeren skal opsøge kamelslagter Malaikum, og han skal sige til ham disse ord. I morgen ankommer Alis kamelkaravane, og du må lægge nøje mærke til, hvilke 2 kameler passerer sidst gennem Mekkas byporte. Da det er jo åbenlyst, at disse 2 kameler, der er de 2 dummeste kameler, kære Ali, der skal kamelslagter Malaikum gribe sin store kamelslagter krumsabel og hugge og hakke dem i 10.000 stykker. På den måde kommer du af med de 2 dummeste kameler. Og brilliant idé, kære Hip som Hap Kebab, sagde Ali. Og allerede samme aften sendte han budbringer afsted mod Mekka. Og næste morgen, da solen steg rød og rund over det vældige ørkensand, sendte Ali sin kamelkaravane afsted. Kamelkaravanen havde ikke gået særlig længe, før de 2 klogeste kameler begyndte at hviske til hinanden. Ja, du brormand, der er noget lumpen ved det her. Ja, ganske rigtig, kære brormand. Jeg har også tænkt, der er noget lumpen, der er noget helt forkert ved det her. Vi er jo blevet sendt afsted helt uden kameldriver. Åh nej, sagde den anden bror. Hvad skal vi dog gøre? Jeg har det. Vi holder os heroppe forrest i karavanen. På den måde undgår vi at blive bidt ihjel af vilde skorpioner og ørkenræve, som de andre dumme kameler bagved. Og således gik det til, at Ali Babas 2 klogeste kameler kom til at gå forrest i karavanen. Ali Babas 2 dummeste kameler så, noget mærkeligt ud. De havde kameltotter rundt omkring på kroppen, sådan lidt lasede plasterhister her. Skæve, gule, store fortænder, og de gad ikke rigtig sådan gå ordentligt. Og da de havde gået et stykke tid, så skete der det, at den ene kamel fik den anden kamels hale i øjet. Kunne du nå ind for din modbydelige hale ud af mit øje, sagde den ene kamel. Hold dog kæft! Du kan selv få dit modbydelige øje ud af min hale, sagde den anden kamel. Hold dog kæft! Du skal have en sammenrullet skumgummiblad stoppe lige op i røvhullet og så sælge som filt og cigaret. Og sådan blev de ved med at gå og småskændes, indtil de kom langt væk fra karavanen i udefinerbar retning. Den er lang endnu. Vil jeg have resten? Fortsæt. Ali Babas næstdummeste kameler var, skal vi sige meget tykke. Det var faktisk mærkeligt, at de kunne gå på deres små korne ben. Men de lundede af sted, mens de tænkte på de 4 ting i livet, der var vigtigst for dem. Det var mad, sex og mad. Men den 3. ting fik de ikke så meget af, så derfor spiste de så meget desto mere. Måske derfor de også er fede. De havde ikke gået længe, før de begyndte at gå og fantasere. Hvor kunne det være dejligt med en shish kebab med lidt kanel, kardemomme og palmemave, smumse, gumse og Thousand Island dressing. Og netop som de gik og fantaserede, bredte der sig den livligste duft af dadler og finer. Og det fineste spise i Arabiens land. For det var netop Tvebakken af Glosopitans bryllupskaravane, der passerede forbi i det fjerne med mad til 3.000 gæster. De 2 fede kameler mærkede duften, kiggede på hinanden og satte afsted i et tempo, man skulle tro være umuligt med deres ben.
mod karavanen. Ali Babas næst dummeste kameler fulgte trop et stykke tid. De havde gået i tavshed, men da natten begyndte at nærme sig, og månen steg som en krumsabel af sølv over ørkensandet, og stjernerne tændtes en for en, der begyndte hankamelen at tale til hunkamelen. Når jeg hører dine fodtrin mod sandet, så minder det mig om dadler, der faldt fra de sukkende palmer i den lund, hvor jeg blev født. Det minder mig om fuglenes sang, om blomsternes duft, om selve det kildeklare brøndvand, hvor stjernerne kunne spejle sig og se, hvor smukke de var. Og han blev ved at tale sådan, og til beduinernes kærlighedssang førte han hundkamelen langt ud i ørkenen og væk fra Ali Babas karavane. Næste morgen, da solen steg rød og rund over det vældige ørkensand igen, kiggede Ali Babas 2 klogeste kameler sig tilbage og opdagede, at de var ganske alene i karavanen. De måtte ryge sig en bønne og tænke sig om. Timing. Jo, bror mand. Det er sgu noget godt skunk, du har taget med. Ja, det er sgu meget cool. Smager godt. Men det var løgn, for Ali Babas 2 klogeste kameler røg aldrig fede. De kiggede sig tilbage og opdagede, at de var alene i karavanen og fandt ud af, hold da op, vi kommer først til Mekka. Satte farten op, løb, så de kunne være ved Mekkas byporte allerede i en middagstid. Her blev de venligt taget imod af kamelslagter Malaikum, som førte dem til et nærliggende herberg, hvor han indlogerede dem. Hvorefter han ventede på Alis næste kameler. Og han ventede. Og det blev eftermiddag. Og det blev sen eftermiddag. Og det blev aften. Og der skete der det mærkværdige, at kamelslagter Malaikum begyndte at tænke. Ja, ganske vist er de 2 kameler på herberget jo Ali Babas 2 første kameler. Men eftersom at resten af kamelerne jo åbenlyst må være gået til i ørkenen, så er det jo ret beset også de sidste kameler. Han grundede noget over denne tanke, og så tænkte han lidt videre og kom til at tænke på sin vandpibe og sit harem, altså i nævnt rækkefølge, og der var tanken meget kort for kamelslagter Malaikum. De 2 kameler er de sidste. Han greb sin store kamelslagter Krumslabet, løb mod herberget og huggede og hakkede Ali Babas 2 klogeste kameler i 10.000 små stykker. Da der var gået en 14 dages tid, kom Ali Babas 2 dummeste kameler ved en ren og skær fejltagelse til at dukke op foran Ali Babas hoveddør. Ali Baba tænkte, eftersom resten af kamelerne jo er forsvundet, må disse 2 være de klogeste. Og derfor begyndte Ali Baba at avle på disse 2 kameler med de skæve, gule, store fortænder og mærkelige gang og pels i totter. Og det er rent faktisk derfor, at kameler ser ud, som de gør den dag i dag. Jeg sagde, den var lang.